står en lille sød lastvogn. 2. Ja, 2, men den ene den er ældre. Kan du se, den ligner den over fra det svenske. Hvor det bare var som bus, men ellers er det den samme biltype. Og så her har vi så en nyere model, en 406 diesel, som tilhører John Larsen. Ja? Ja, det kommer også. Og her kan vi så se forenden på den gode gamle bil. Ja, altså hvad typen helt er, må jeg så lade være usagt, men det kan vi jo finde ud af ved at gå herhen. Og det er en L319 lang chassis. Og den er fra, hvornår står der, men nu skal jeg til at kigge på den. 1955 til 68 blev den model lavet. Og det er jo en rigtig sød bil. Og den er lavet som autotransporter, og der kan vi se for hvem. Nej. Så er det John Larsens her. Også en sød lille bil. Og den er rigtig pænt i stand gjort, så det er en fornøjelse at se på sådan noget. Var det ikke noget? Okay, hvor er den flot, hva'? Den er Helt vildt. ja, nordmandens der, den blå. Helvede, mand, ja. Ja, den er også en køn bil. Smuk. Det er den smukkeste model, Mercedes nogensinde har lavet. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, det kan vi Smag og så behag. diskutere Det lidt. der hak i sadet, det er en af de få, der skal være med tag på. Det må Ja, ikke det er åbne. rigtigt. Den må ikke være åben. Videre nødskal. Tak. Hva? Jamen det er det sgu da. Du er da selv den første til at sige det. Jamen, det er ikke engang løgn. Så er det sjældent, vi ser en streg over. Jeg lagde det se Ja. i brugslummen. Ja. Jeg streg 8'eren over 230'eren. Ja, det er sjældent. Ja. Det er utroligt for dem. Der er der en del af dem. Der er en hel del, ja. Er der mange i klubben? Der er en del i hvert fald. Altså, der er jo, der står også kareten, ikke? Jo. Det er jo også en. Ja, det er jo ikke en kopé. Nej, men det er en streg 8 jo. Men en kopé. Så er der også en af de rigtig fine biler, den der. Det må jeg indrømme, det er. Vi holder hende. Vi holder lige så langt op igen, når man skal ud af den. Ja, Det er godt nok noget, der er... Ja, det er det, vi tåler der. Ja. når de starter sådan en, men altså den der model, jo det er ved 12'eren, ikke? Jo. Der er automatisk forbrems på. Lige en række hernede af. Og finde en jyde iblandt det her, det er sgu svært. Så, men det kan vi jo se på lidt senere, hvordan det er fordelt i år med medlemmerne. Jeg var ikke klar over, at Svend har fået sådan en der også. Ja, den der står der, kan du ikke se nummerpladen? Det er der kun ham, der har sådan en. Gummer nej. Gummer ikke nej. Jeg ved ikke, hvad det er for noget race, han kører, men... Den hænger der sammen med tape. Ja, den er klistret og klippet. Ja, så ser det ud til, at man skal køre åben rundt alligevel. Det er sådan lidt let at overskyde. Gå og lukke op og se ham. Ja, så må vi så se at få taget lidt fra åbningen. Det bliver først. Ja, folk er ved at være rundt om ved bilerne, for klokken er nu 5 minutter i 10, og officielt skal det jo starte her kl. 10. Så der er folk alle steder, der står og snakker og kigger biler. Og ja, så skal Axel og Vibeke lige åbne, så de kan køre åben morgen. Og Jette siger, nu begynder der at drøbe. Jeg tror ikke, at vi gør det der. Nej, vær da roligt. Hold op. Når du kommer over der, så er der jævnt igen. 10. Stille. Ja, så sidder vi og venter på at blive sendt afsted på turen. Hold nummer 2. Når Axel i spidsen holder klar derovre. Og derefter skal vi til at line op. Så vi venter spændt på, hvad der skal foregå. Ja,
Vi er godt nok ikke i Sønderjylland, men her er det også ikke til hest, men til cykel. Til ringridning. Så er pinden gjort klar til forsøg. Så nu må vi se, om det lykkes for ham. Så kyrer vi. Den gik heller ikke. Så skal vi se, om lille Larsen han kan få det der apparat til at virke. Hvem er kaptajn her? Styrkaptajn eller hvad? Ja, vi holdt 3 jo. Hold 2, er det ikke dem, der er i gang med? Tak skal du have, John. Det er ringeri. Vi må nærmere kalde det Tour de Reersø. Det er godt nok en sød. Det er første gang, jeg har været i Reersø. Ja. Det er mange år siden, jeg har været. Så kan det ikke lade sig gøre. Det er ikke på ramme, men der. Ja. Det er jo Københavns brandvæsen. Jamen, der står også nogle falkkøretøjer, så det er jo svært at vide.